Hej alle sammen og velkommen til den her video. Den her video det bliver en how-to video, som kommer til at handle om, hvordan man bruger YouTube, og hvordan man uploader de forskellige videoer, og hvordan man sådan giver dem titler og skriver lidt undertekst til dem og sådan noget der. Den her video, den laver jeg hovedsageligt, fordi at jeg er medlem af en gruppe inde på Facebook, som hedder Makeup Geeks Danmark. Og der er der en rigtig sød pige, der hedder Sandra, der godt kunne tænke sig at lave sin egen YouTube, hvor hun godt kunne tænke sig at lave noget make-up, gætter jeg på. Men hun ved ikke lige helt, hvordan det foregår. Der har jeg så lovet hende at lave en video. Jeg har lige optaget en video, som vi kan uploade. Så først så går du ind bare ind på YouTube. Nu er jeg logget ind, men så laver du der en bruger og logger ind. Så kommer du til at se sådan her ud. Hvor heroppe i hjørnet, der har du dit billede. Så har du dine notifikationer. Og du har upload-knappen. Herover der har du alle dine abonnenter. Og så har du dine playlister, samlinger, som du selv har lavet. Og her er der nogle forskellige kategorier. Du går til din egen kanal. Du kan gå til dine abonnenter har uploadet i dag. Og så hvad der er mest populært lige nu. Historik, det er hvad du har set her på det seneste, eller hvad for musik du har hørt her på det seneste. Og her det er hvad du selv har valgt, du gerne vil se senere. Hvis du ikke lige har tid, og så du tænker, ej, den skal jeg se senere, så kan man trykke på det lille ur dernede i hjørnet. Vi kan starte med at gå ind på min kanal. Trykker vi her. Så kommer vi ind på min kanal. Jeg har lavet det her sådan, banner her, som passer til min kanal. Der kan du uploade hvilket som helst billede du har lyst til, bare det passer ind på den her. Der kan være noget med make-up, hvis du har lyst til det, eller noget andet. Så har du dit profilbillede her, og så her der har du de knapper med links til de hjemmesider du nu selv er på sociale medier, som folk kan følge dig på. Og så har du din abonner-knap her, hvor folk de skal trykke på. Så har jeg her på min forside valgt, at det er den seneste nye video, som jeg uploader, som skal være her. Så det er det første, det er det nyeste folk de ser. Så har jeg valgt herover i hjørnet, hvilke kanaler jeg synes andre skal gå ind og kigge på. Og hernede har jeg lavet sådan en, hvad interesserer jeg mig for. Så kan man se hernede, der er nogle playlister, som jeg har lavet. Der er noget, altså det jeg kan lide, det jeg liker dagligt, man kan se her. Og man kan se, så hernede kan man se mine playlister, hvis man har lyst til at gå dem igennem. Men de to andre her, det er nogle jeg har lavet, hvor det er vlogs jeg deltager i, det er fra andres kanaler. Og videoer jeg deltager i, det er også fra andres kanaler. Hvis vi går op i toppen igen, så har vi herover videoer, det er de videoer jeg har uploadet. Der kan man se, at jeg har nogle stykker, jeg har lidt forskelligt. Der skulle trykker der, så skulle der vist gerne være nogle flere. Der er lidt vlogs, der er lidt slideshows, der er lidt gaming, der er noget skolerelateret, vi lavede i skolen. Der er nogle flere vlogs. Der er nogle random videoer af min hund. Der er en vlog her. Der er noget, hvor jeg tester noget spil. Der er der en lille roadtrip, fra jeg var ude at køre her den anden dag. Som sagt, jeg arbejder som lastvognsmekaniker. Så der var en video her. Så har du playlister. Det er de playlister, du har lavet over din egen video, eller over de playlister, du har over andres videoer. Hvor folk så kan gå ind og kigge og låne lidt idéer og sådan lidt. Så er der kanaler, det er igen de kanaler, jeg har tilføjet, jeg synes folk de skal se. Og så kan folk se, hvad jeg abonnerer på og interesserer mig for. Debatter, jeg tror ikke, der er noget derinde, nej, for der er ikke nogen, der har lavet eller kører nogle debatter lige pt. På min side. Så er der har jeg skrevet en lille kanaltekst her, og tilføjet mine links til, hvor folk kan finde mig. De kan finde mig inde på Facebook,
de kan finde mig på Instagram, på Google+. PlayMe bruger jeg ikke mere, så den burde jeg faktisk slet. Der har du den der lille blyant herovre, rediger-knappen, man bare trykker på, og så kan du bare herovre på skraldespanden, trykke slet. Når du så er færdig, så trykker du jo bare færdig hernede. Og her der kan du vælge, hvilket land du er fra. Men her i min beskrivelse, der har jeg lavet en både på dansk og på engelsk, fordi jeg laver on og off både engelske videoer og danske videoer. Det er sådan lidt random ind imellem hinanden. For det mest danske, men når jeg faktisk laver spilvideoer, så tit og ofte så er de på engelsk. Der kan du bare søge i kanalen, hvis der er en video, du tænker, har hun måske lavet et eller andet omkring et H&M-produkt, så kan du søge på H&M, eller har hun lavet noget med The Body Shop, søg på The Body Shop. Har hun lavet noget med en vlog, så kan du skrive vlog, eller kan du huske, at du har set en video på min kanal, der hedder, det var vist vlog nummer 37, så søger du bare på 37, eller sådan, så popper der et eller andet op, der har relateret til det. Og den der store tandhjul, det er selvfølgelig at redigere din side og det hele. Og videoadministrator, der kan du gå ind og redigere dine videoer og skrive noget mere om dem. Her kan du se, hvor mange der abonnerer på dig, og du kan se, hvor mange visninger din kanal har. Hvis vi prøver at gå herud på forsiden igen, du kan enten trykke startside, eller bare trykke på YouTube-ikonet. Sådan. Så har du den her sådan, lille ikon heroppe, jeg snakkede om før, der hedder Upload. Det er den, hvis du gerne vil lægge en video op, så trykker du på den. Så kommer man herind. Så kan du enten åbne din mappe, du har sin egen filmappe, og så bare trække filen herover. Eller du kan trykke her, så popper den op, og du kan gå ind og vælge din video. Jeg vil gerne gå ind og vælge min video. Så jeg skal gå ind under film, YouTube. Jeg har lige lavet en om hårolie og fugtighedscremer, som jeg gerne vil uploade. Trykker du bare upload den. Så kan du se her, hvor lang tid det vil tage at uploade med det net, du nu sidder på. Lige pt. Sidder jeg på noget rimelig dårligt net, så det kan I se, det kommer til at tage lige rimelig lang tid. Her, der popper den så automatisk titlen ind på videoen. Du kan altid gå ind og ændre den, bare slet. Kald den noget andet, gør hvad du vil. Hernede har du en beskrivelse, du kan sætte ind. Jeg har en standardbeskrivelse, jeg plejer at sætte ind, så den vil jeg lige gå ind og finde inde på en af mine andre YouTube-kanaler, så det kan I lige være med til samtidig med. Der går jeg igen bare ind på min kanal. Jeg går ned under videoer, og jeg tror nok, den ligger inde under den her, der hedder Angered Årstur retur. Så du se, hvis du åbner en af dine egne videoer, så står der hernede nogle idéer til, altså her der står, vi synes din video ryster, skal vi stabilisere den? Og den vil jeg ikke anbefale at bruge, fordi så bliver videoen ikke særlig gode. Men her der har jeg så min standard, jeg gerne vil sætte ind, så jeg kopierer bare det her. Jeg plejer godt nok at have til at ligge i et Word-dokument, men åbenbart ikke lige den her gang. Så sætter man den bare ind her. Og så kan du så bare trække den lidt større, hvis du gerne vil se. Så redigerer jeg lidt i det, fordi det her det er ikke optaget med min telefon. Så er optaget med min bærbare computer. Sådan der, computer. Det er en Asus Republic of Gamers. Og så kan jeg ikke huske navnet på den ellers. Men det der, det må folk spørge, hvis de har brug for hjælp. Det er heller ikke så relevant for den her video lige pt. Så heroppe, der vil jeg gerne lige skrive hej alle sammen. Sådan. Hernede, der har du det her tags. Det er ligesom på Instagram, hvor vi laver hashtags. Her, der skal du bare skrive, sådan så folk de nu går herop i søgebaren her, og så søger på flyvende grise, jamen så popper din video op, fordi du har tagget flyvende grise hernede.
Den her, den handler om hårolie, så jeg kunne skrive hårolie, og så enter. Så har du lavet et tag, der hedder hårolie. Når folk går ind og søger på hårolie, så popper din video op. Så kan jeg skrive fugtighedscreme. Er det ikke egentlig ikke 2 ord, eller er det et ord? Fugtighedscremer. I don't know. Hvis du har et ord ligesom det her, for eksempel, hvor du er i tvivl om det er i et ord, skal jeg lige se. Hvis du skriver forkert, kan du bare klikke på det igen, og så redigere det. Fugtighedscreme. Hvis du har sådan et dobbelt ord, så kan du også bare skrive fugtighed og cremer. Så søger folk også bare på det. Vi kan skrive The Body Shop. Hvad staver man til vitamin? Det kan også være lige meget. Det kan jeg altid redigere senere. Nu venter vi lige på, at de sidste 2 minutter uploader her. Når den er færdig med at uploade, så vil der poppe et billede op her. Der giver der den nogle idéer hernede til, hvordan din video skal se ud, når den popper op hos folk, sådan så de kan blive mest muligt interesseret i din video. Sådan så har du lavet noget, som jeg har den her gang med The Body Shop, jamen, og jeg viser et produkt på skærmen, så vil jeg måske gerne have, at det er det billede, der fremstår, så folk tænker, hey, Body Shop, det må jeg lige se, hvad det er for noget, det der. Den her knap, det er, om du skal vælge, om din video skal være offentlig, om den skal være skjult, eller den skal være privat. Offentligt, så kan alle se den. Skjult, så er det kun folk, der har linket til din video, der kan se den. Privat, det vil sige, at det kun er dig, der kan se den. Her, der kan du vælge, om du også gerne vil uploade den til din Google eller din Twitter. Og den har jeg automatisk altid til at stå på Google, fordi jeg har en Google-konto. Her kan du tilføje den til en playlist med det samme. Hvis du har en serie, du har lavet for eksempel, der kun omhandler Mac Backup, så kan du få tilføjet den til en playlist, så folk nemmere kan gå ind i dine playlister, og så sige, okay, jeg vil kun se Mac. Okay, så vælger jeg den her playlist, der hedder Mac. Nu har den uploadet den, så nu er den ved at behandle din video. Det vil sige, at den er ved at udgive den. Den er ved at køre det hele igennem, lave det pænere, eller hvad man kan sige. Den er ved at gøre, så folk kan se din video. Sådan så dine tags hernede, de også virker. Hvis vi går herover i avancerede indstillinger, så kommer der rigtig, rigtig mange valgmuligheder her. Hvis vi starter herover, der har du kommentarer. Vil du gerne tillade folk, at de skal kommentere på din video? Og det tror jeg vil ja til. Vil du vise alle kommentarer, eller skal det være, at du skal godkende hver evig eneste kommentar? Så har du her sortere efter, det er hvad der skal ligge øverst, og der vil jeg have nyeste kommentarer. Brugerne kan bedømme. Brugerne kan se bedømmelse af din video, det vil sige, at de kan se folk, der liker og disliker dem. Og det vil jeg også gerne have. Så her, det skal du bare lade stå på standard YouTube licens, fordi du tjener ingen penge på din video, så derfor skal du bare have en standard YouTube licens. Tjener du nu penge og professionelt, så skulle du lave sådan en hernede, hvor du skal skrive, hvem tjener du pengene hos, og så er der noget med visning og ting og sager. Den her nede skal du ikke tænke så meget på. Hvis du laver, nogle videoer, hvor der skal være, det kun er for for børn over 18, så tryk lige på den der aldersbegrænsning. Ellers så kan alle børn, alting se den. Her skal du vælge en kategori. Hvad handler det om, det du laver? Der vil jeg gerne have, jeg kalder den praktiske tips, den her. Det tænker jeg lidt, at mange, make-up videoer er, altså de praktiske tips, fordi du fortæller noget om produkterne, som du andre gerne vil vide, eller som du gerne vil have, andre skal lære noget af, eller du gerne vil have, at andre skal prøve for eksempel. Så det må jo være praktiske tips. Her der kan du skrive, hvor videoen er optaget, hvis du har lyst til det. Det behøver man ikke.
Her der kan du vælge, hvilket sprog videoen den er på, og den er på dansk. Dato for optagelsen, det behøver man heller ikke, men der er også bare sådan en i dag knap, så der trykker du bare i dag. Resten her behøver du ikke at tænke over, det er så set fuldstændig ligegyldigt. Nu se her, nu er behandlingen fuldført, så nu kan du udgive din video. Jeg venter dog lige til at kigge. Jeg plejer som regel ikke så meget at kigge på det der miniatyre noget. Men man kan vel vente og se, eller du kan altid gå ind og redigere det igen. Herover der kan du se din videos link. Så kan vi bare trykke udgive. Bum, og vi har udgivet en video. Så kan vi prøve herover de 3 små streger her. Jeg åbner den menuen. Så kan vi gå ind på min kanal. Og se her, nu er den er stadigvæk lige ved at redigere videoen med at lave det der billede der. Men så kan vi gå ind og trykke på min video. Så sætter jeg den lige på pause. Der er ingen grund til, at I skal se den, hvis I ikke har lyst til det. Ellers kan I altid tjekke den ud af. Herover der kommer der det selvfølgelig den næste video, som jeg har uploadet. Her kan I jo så se kanalbeskrivelsen, eller beskrivelsen, som jeg har lavet jo. I kan se kategorien, det er praktiske tips. I kan se, det er en ikke betalt video. At jeg ikke tjener penge på det. Og så er der selvfølgelig like, dislike. Så kan du se her, der kanalindstillinger, den knap er der jo selvfølgelig kun, fordi det er min kanal. Og heroppe der er alt muligt, du kan redigere og forbedre ting og sager. Jeg plejer ikke at lege med det. Altså, hvis du vil have undertekster på, kan du sætte undertekster på. Jeg plejer ikke at bruge det til så meget. Fordi det kan man gøre i et meget bedre redigeringsprogram på computeren, så det er ikke nødvendigt. Og ellers så kan folk jo bare kommentere hernede, som man kan på alle andre videoer. Og herover når man kigger, så kan vi se, at der popper ting op, der er anbefalet til mig. Det er fordi, det er dem jeg følger, eller noget lignende. Og der er selvfølgelig mine videoer indimellem, sådan så folk også ligesom bliver ops på, hey, hvad har hun ellers lavet? Hvis jeg så for eksempel går herop, og så søger hårolie. Boom. Så kan I se her, som nummer 3 faktisk, der kommer min video. Så er det igen, fordi man har på tags, og fordi du har det måske i din overskrift. Jeg tror ikke, der var så meget mere at sige. Hvis der er nogen, der har spørgsmål, så må de gerne skrive det i kommentaren. Ellers så tror jeg faktisk bare, det var det for den her gang. Så ha' det godt alle sammen, til vi ses igen. Hej hej.